Han stoppet, holder fat i bolden, Lund. Og så godt skift over med Alex da Silva. Han har 2 mand med i feltet, 3 mand nu. Ind på midten, store chancer, så er der udlignet! 1-1, det er ud af nærmest ingenting. Rigtig flot Viborg angreb. Det starter ved Christian Olsen. Over til Alex da Silva, og så ind på midten er det Morten Bertholdt, som kommer op fuldstændig udækket og hælder bolden i kassen til 1 igen. Alex da Silva har lagt op til masser af mål i sin tid i Randers. Lige ind i hovedet på Morten Bertholdt. Og han er altså iskold og stensikker med hovedet i den her situation, Bertholdt. Tidligere FCK-spiller. Plads på højre kanten, Alex da Silva. Sætter han tempo, brasilianeren. Han har Kagara over for sig. Da Silva ind mod Simon Nahl. Og lidt tilfældigt. Og så en rigtig kommer tilbage til Jakob Kleop. Skidt afslutning fra anføreren. Da Silva samler op. Stadigvæk 6 Viborg-spillere ind i feltet. Indlæg fra da Silva. Og så er det Simon Nahl med muligheden for afslutning. Fantastisk spark af sidste øjeblik af Bulgaro. Og så går det altså lynhurtigt den anden vej. Alex da Silva. Så går det alligevel en smule i stå for brasilianeren. Finder Søren Ulrik Vest. Brasilianeren har Søren Ulrik Vestergaard med forsvarsstolpe helt over bag ved Christian Olsen. Han går så afslut selv, da Silva det på vejen på her. Udmærket. Ja, 26-årig Alex da Silva. En dygtig oplægger. Alex Silva. Altså dygtig til at sætte fart. Alex da Silva. Finde de her rum. Christian Olsen. Fint skift. Og modsat Alex da Silva. 3 mand med i feltet nu. Der kommer indlægget fra da Silva. Søren Ulrik Vestergaard med hovedstød. Vi er vores højre kant til da Silva. Fint indlæg igen fra brasilianeren. Han får ikke rigtig lige timet hovedstød der. Søren Ulrik Vestergaard. Så kommer lidt problemer. Alex da Silva løser han fint. Op mod Bertholdt. Søren Ulrik Vestergaard og Christian Olsen. Men det er altså ikke meget, vi ser til dem på det seneste. Kan Alex da Silva måske lægge op til en af dem. Nahl har plads. Da Silva igen. Og han får et hjørnespark. Da Silva ind. Og der er lidt plads, og så er der offside på Søren Ulrik Vestergaard. Da Silva tager bolden i stedet for, lopper den ind. Det er tæt på. Elegant forsøg. Alex da Silva er også godt læst. Fint spil af højre bakken. Da Silva får taklet sig igennem i første omgang, og også i anden omgang. Godt arbejde af Alex da Silva. Det er så flot. Og Morten Bertholdt. Han vil gerne tage frisparket hurtigt for Issa Faran-papuret. Det er så godt arbejde af da Silva. Ja, så er han lige ved at miste faktisk bolden. Andreas Dahl. Ikke mange fejl fra hans fødder. Og også John Albukke. Ja, da Silva glider. Holder fat i den. Lidt plads. Mulighed for indlæg. Ind mod midten. Christian. Godt defensivt arbejde af Viborgs Alex da Silva. Stopper det her Nordsjælland kontra løb. Her var vi gået ind i kampen sidste 10 minutter. Anden omgang fra Richter. Alex da Silva. Sætter lidt tempo. Godt lavet af Alex da Silva. Sidst. Bertholdt. God åbning der. Hurtigt. Vinder han spillet. Da Silva. Små 5 minutter. Franskmanden. Da Silva her, som er utilfreds med manglende spilletid i Randers FC. Og så er der altså skrevet en 2,5-årig kontrakt med. Godt lavet af Alex da Silva. Holder bolden i spil. Ulrik Vestergaard. Så
lovende Viborg-takter. Da Silva, udmærket spark fra brasilianeren, som har nettet 3 gange i sæsonen for sin tidligere arbejdsgiver Randers. Meters penge udenom det kort. Alex da Silva. Og det en lille smule stå her. Udmærket indlæg. Her måske da Silva. Så Ulrik Vestergaard og Leo. Da Silva. Frispark. Begået af Jesper Bæk. Af slagsen i første halvleg denne her. Med knap så høj kvalitet. Alex da Silva. Alex da Silva over for Nikolaj Høgh. Træder over finden. Og så en mand ind Alex da Silva med en stor chance. Viborgs absolut bedste mulighed i kampen indtil videre. Alex da Silva her. Lidt kluder i afslutningen i første omgang. Trækket her er sådan set godt nok. Afslutningen holder ikke niveau. Alex da Silva, endelig får han et rum at løbe i. God aflevering fra ham op til. Selvfølgelig. Martin Christensen bremses af Alex da Silva. Da Silva, god åbning til Gislason. Til Lolland Falster. Alliancen på 3-2 også. Nederlaget hjemme mod Næstved for et par runder siden var en meget skidt præstation. Det er svært at rykke Gislason. Han har Moros. Brian Hammerleinen. Defensivt virkelig fantastisk kamp. Kartisik. Og så får han en chance mere, da Silva. Den her gang vælger han afleveringen. Boldsikker type. 26-årig Eldin Kartisik. Ligesom ham her i øvrigt. Da Silva. Frispark. Så Alex da Silva. Og ganske habile spark i øvrigt. Da Silva fløjtet. Matcher altså fuldstændig sendelse der. Masser af Viborg-folk fremme. Kryer. Alexander Juhl Andersen. Da Silva. Vipper den ind. Masser af folk. Tager under kanten overlæggeren. Og der er vinket. Markeret fra linjedommeren. Der er mål. Der er scoring. Sikke scoring. Dybt inde i tillægstiden. Sensationelt det der. Sikke en scoring. Og Lyngby-spillerne går fuldstændig amok. Scoring. Og Søren Frederiksen i ekstase. Man forstår det. Kilster kæmper sig til den. Ja, det var selvfølgelig Tømmer. Angreb. Indlæg ind til en mulighed for da Silva. Hugger den godt stykke over mål. Og så har Viborg også sat deres aftryk på skudstatistikken. Ja, og der så vi mod mig for meget hurtigt. Ja, det er lidt mere den her kamp, som jeg har forventet. Hvor der kommer de her stærke individualister, som sætter sig igennem over for lidt tøvende. Ja, det er okay. Det er okay. Du ser også pasningsspillet forløber forholdsvis okay for spillerne. Ja, en bold af kontrakten udløb med Vejle. Frispark klart. Frispark af Steffen Ernemann. Og så for første gang i den her kamp, i denne her forårspremiere på fløjen. Da Silva tager Thomas Røhl med.